Der er jo ikke noget fantastisk unikt i at have en forretning, der køber ting og sælger dem videre. Det, der er unikt for Grønne Hal, det er 2 ting. Den ene, det er, at vi var nogle af de første i Danmark, der startede med genbrug. Og så er den Grønne Hal også meget speciel, fordi at den er et kollektiv. Og så vidt jeg ved, så findes der ikke andre byggemarkeder i Danmark, som er et kollektiv. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der var 9 personer til mandagsmøde, og Sandra havde meldt afbud, fordi han faktisk er på ferie. Jens skulle lave eltrukken, har du gjort det? Jeg har ikke hjulpet ham, det jeg gerne sige. Du skal også tage elbilen, har du også gjort det? Det er godt. Lastbil, tog du den, Allan? Den er til. Den grønne bil, Jens og Allan, det ved jeg, det er i orden. Mandagsmøde tot, det har du lavet. Økonomi, Helene, det har du også lavet. Men jeg hedder Helene Skov, og jeg er christianit og medarbejder her i den grønne virksomhed, den grønne genbrugshal. Godmorgen. Jeg har boet på Christiania siden start 80'erne. Jeg arbejdede her i den grønne hal fra 86. En arbejdsdag i den grønne hal er for mig stort set aldrig helt normal. Den er meget uforudsigelig. Der er dage, hvor man jo her på mandagsmødet forpligter sig til at stå ved disken. Goddag, hvad skulle det være, og man er ved disken. Men mange af de andre dage, der ved man faktisk ikke helt, hvad man skal, når man kommer. Og jeg sidder jo her med en masse papirer og har lige betalt en frygtelig masse regninger. Og det er så en af mine job her i Grønne Hal, det er at stå for, at vi får betalt vores regninger, og at pengene kommer i banken, og at der er styr på hele den del. Ja. Vi vil gerne være rige. Det er det helt grundlæggende, når man har en forretning, det er, at man vil gerne være rig. Det er jo sådan set meningen. Ja. Det er så ikke os selv, der bliver rige. Det bliver Christiania, der bliver rig. Det, der er nok er helt specielt ved Grønne Hal, det er i stedet for at bruge penge på en direktørlønning, så har vi et mandagsmøde, hvor kollektiv mødes. Et kollektiv, det betyder, at man har lige meget at skulle have sagt. Det er en flad struktur, det vil sige, at der er ikke nogen direktør, der er ikke nogen boss, og man har det samme i løn, og alle bestemmer lige meget. Altså, der er jo mange virksomheder på Christiania, som er kollektivt drevet. Det kan man sige, historisk er der jo en tradition for det på Christiania. Men man må sige, at der er ikke nogen præcedens, eller man ikke almindeligt, at byggemarkeder er kollektiver. Det er meget usædvanligt. Rent faktisk så er Grønne Hal jo altså et byggemarked. Så det er jo ret utroligt med alle de her andre ting, vi har. Det er alt fra køkkenting til alt muligt. Så har vi sådan en afdeling her med bøger også. Og man tror det er løgn, men der er faktisk et system heroppe. Genbrugsting skal jo også prissættes, så det kan jo være lidt af en udfordring, fordi hvad skal den der gamle kommode nu koste? Vi hjælper tit hinanden og spørger, synes du også det? Kunne vi det? Eller skal den koste det, hvis ikke varen er priset? Jens, vi bliver simpelthen nødt til at hjælpe, fordi prøv at se den her. Jeg skal lave grøntsagen, Anna hun ekspederer. Det er en udfordring at være et kollektiv, og det er en udfordring at skulle blive enige. Og nogle gange så tager små ting meget, meget lang tid at diskutere. Men det har vi jo accepteret, at det skal vi. Og det gør jo så også, at når vi så går derfra, så er vi tilfredse, for vi har diskuteret det igennem. Vi har jo ikke bare stemt om det, eller der var ikke en direktør, der bare bestemte det for os. Jeg tænker også, om jeg skulle gå lidt i gang med den der Imels tøjpallen der. Grønne Hal er sådan, at vi har så mange materialer her, som man vil kunne bygge et hus fra bunden og op. Vi plejer at sige, at vi har alt fra sytråd til skorstensinddækningen. Altså, vi har jo nogle gange de mest absurde ting i genbrug.
der kommer ind. Altså for eksempel så var der den massagebrik, som Bob Dylan han var blevet masseret på. Den endte jo ligesom her. Altså, det er jo virkelig nogle mærkelige ting. Nej, det er hyggeligt. Noget, der er specielt i Grønnehal, det er, at vi er kønskvotering, det vil sige, at der er lige mange mænd og kvinder. Helt historisk, så startede den Grønnehal altså op af en gruppe kvinder. Det var en kvindearbejdsplads. Og senere kom drengene på, og vi har fastholdt at være halv af hver. Jamen, det er sådan nogle forskellige små magneter. Køleskabsmagneter i kat og frø og gris og ko og jeg ved ikke hvad, rød tema. Godt, og så fandt jeg lige den her til den lille hest. Der tror jeg, den manglede en skive. Der. Det er ikke så godt. Må lige have. Jeg fatter ikke, hvorfor man ikke generelt har kollektiver. Kollektiv ledelse. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Jeg tror, man får lykkeligere medarbejdere, og jeg tror, man får meget, meget dygtigere medarbejdere, og meget mere engagerede. Grønnehal er jo et arbejdskollektiv, og det er jo det, der ligesom er omdrejningspunktet. Men selvfølgelig er vi mange af os, der ses privat også. Så det er mere end en arbejdsplads, det er også en familie. Ja. Hej. Ja.